Hvordan gik det? Det gik fint. Hvad fik du? Hvorfor skal det altid handle om min karakter? Undskyld. I må gerne pakke sammen om 10 minutter. Ja, I må gerne. Tak. Det er selvfølgelig op. Ja. Kan du være sammen i dag? Ja, men det kan altså ikke være hjemme med mig. Hvorfor ikke? Mine forældre får gæster. Men kan det stadig ikke være hjemme med dig? Nej, det kan det ikke. Men så kan det godt være hjemme med dig, hvis der. Okay. Han tror, det så bare sådan mega ret. Og så det der. Min stil, den gik sådan okay, men jeg hørte ikke så meget om din. Hvordan gik den? Den gik også godt. Altså jeg hørte sådan Niklas, han fik 0-2, men han har så også ordspasser. Så det er sådan ret synd for ham. Hej Pia. Hej. Kunne jeg tænke lidt snacks? Okay. Værsgo. Jeg får lige en del. Stil lige der. Det kunne lidt. Så lægger jeg dit billede af på Facebook. Ej, er klar? Ej, mor, det er så pinligt. Så tager vi lidt til. Mor, kan du væk? Nej. Farvel. Hej. Ej, men det er simpelthen så pinligt. Jeg kan ikke have det. Mor, gå nu væk. Ej, men jeg har virkelig en pinlig familie. Du burde være glad for. Ej, men det... du forstår det bare slet ikke. De er virkelig pinlige. Du var ingen for lang tid siden. Hvor fanden er du været henne? Det var jeg ikke en veninde. Hvad? Jeg ved godt, du er. Skal du ikke have noget at spise? Nej. Ej, hvad er der sket med dit andet? Ikke noget. Ej, hvad er der sket? Der er ikke sket noget. Jamen, er du okay? Jeg faldt. Hende kender jeg ikke. Simona! Hvad skal du i dag? Jeg har travlt. Kan du være sammen? Ses i morgen. Det kan du sgu da selv gøre for helvede, Det er sgu da dig, der har rodet herinde. Det er sgu da pisse lige meget, det er dig, der skal rydde op. Hold sgu da din fucking kæft. Fuck, har du været? Hvad siger du? Jeg har været Skal du være næsten? Hvor fanden skal du hen?
Hej mor. Hej, skatter. Kan du have en god dag? Ja. Jeg kommer. Er der noget galt, Emma? Nej. Emma Glad, er der noget galt? Nej. Emma Glad. Emma. Hold Emma. op. I er så træls, mor. Far. Har du pengene? Er der nogen, der er til Simone? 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 For du kaldte